Ja, Lars, det er en fest der i Frederikshavn i dag. Mads Bæk og Christian Scholland skal have deres trøjer op i taget, og inde bagved os, der spiller Team Bæk Scholland og fører i øjeblikket 2-0 over FIKs første divisionshold. Men Lars, hvad mener du egentlig om, at de to her, de får sådan en fantastisk dag her? Jamen, det er fuldt fortjent. Som holdleder, der man jo, synes jeg, man jo lige godt om alle sammen, uanset hvordan det ledes. Men skal man vælge to ud, der skal i loftet og hænge, så kan jeg ikke komme i tanke om to bedre fra de åringer der. Så fuldt fortjent, at de to de kommer derop. Og nu har du været holdleder igennem mange, mange år, og Christian og Mads har spillet næsten 1600 kampe til sammen. Der må der være et par gode historier sådan i tidens løb omkring dem. Ja, det er der. Og inden bag ved omklædningsrummet, så busturene og så videre, der er selvfølgelig mange gode minder, og det er altid lidt heldigt, sådan lidt ligesom det kongelige. Men hvis vi nu skal rive en enkelt en ud af skabet omkring Christian, så jeg godt det der interview, hvor han selv nedtonede det der mål over i Rødovre, hvor vi gik videre på absolut yderste mandat. En helt fantastisk sæson, hvor de bare vokser som hold ind i omklædningsrummet. Men det mål, det betød åbenbart mere for ham, end han lige vil sige, fordi da vi var blevet slået ud i finalen af Herning, der blev Christian rent faktisk taget ud til doping. Og jeg ved ikke, om når man har spillet sådan et helt slutspil, så er kroppen jo godt brugt. Og Christian, han er ikke fordi vi skal sådan komme alt for meget i detalj, men han har dårlig mave lige den dag der. Og det betød sådan set, og han kunne selvfølgelig ikke aflægge den der urinprøve, fordi kroppen er fuldstændig drænet for væske. Så Christian, han skulle sidde på toilet med åben dør, og en fra dopingkontrollen skulle sidde og se på det der. Og det er så fint nok. Der gik så lang tid inden Christian, han skulle tisse, så vi kunne sådan set sidde og drikke øl resten af os, og så sidde og høre og overvære Hernings guldfest og alle talerne fra borgmesteren. Så man kan sige, at Christian, han fik maksimalt ud af den sæson, og han fik pinet os andre igennem, at vi skulle høre på det dernede. Så det var vist det, der var om Christian, hvis der er mange andre, men den trak vand. Og Mads, som jeg vist også sagde i interviewet, han blev kaldt den pæne mand på isen. Det kan du vel også godt nikke genkendende til? Ja, men Mads var jo en anden type anfører end både Christian og sådan en som Mike. Men på hans måde at gøre det på, der fungerede det jo fint, så som han selv sagde i interviewet, om han skulle have gjort noget mere og være lidt mere udfordrende. Det ved jeg sgu ikke. Det plejer at passe til, at du har den træner og den anfører, der sådan nogenlunde passer til det hold, der er sammensat. Og jeg synes egentlig, Mads, den stil, han havde, og det skal man jo ikke tage fejl af, selvom han var isens gentleman, som han blev kaldt af nogen i pressen, så går han jo godt, når der skete noget, markere sig, og det gjorde han egentlig fint. Når han først markerer sig, Mads, så er de andre hold ikke i tvivl om, at hov for helvede. Det var god nok den der, når den pæne bankmand fra Frederikshavn, han markerede. Så jeg synes egentlig, at jeg synes den stil, han havde til de hold, der var dengang, det passer meget fint. Det synes jeg. Så hver for sig to vidt forskellige anfører og kaptajner på det rigtige tidspunkt, eller på det tidspunkt, der de rigtige kaptajner på det tidspunkt forholdene, så det var fint. Tak for et par rigtig gode historier, Lars. Jo, tak. Selv tak. Skal lige have været. Ja, det er ret hårdt. Specielt nærkampe. Det er jo ikke så meget for. Men det er sjovt også. Og det er jo det vigtigste. Ja, I fører 2-0, kan jeg se. Det er jo ikke helt så skidt. Fint udgangspunkt. Det er godt, det ikke blev 3, men jeg sådan plejer at sige, 3-0, det er en farlig føring i ishockey. Så hvis vi kan holde den på 2, så er det faktisk helt fint. Men vi er her i dag for at hylde Mads og Christian. Kan du ikke lige sige et par ord til deres hyldest i dag? Måske de to bedste bakker, jeg nogensinde har spillet sammen med, lige meget over. De har markeret sig på national plan på landsholdet, som mod de bedste i verden, og kan spille med der. Ekstremt dygtige spillere begge to, ekstremt søde mennesker, gode mennesker. Så det er fuldt fortjent, de får deres nummer op. I må ind og forsvare den her 2-0-føring. Tak for, Morten.
Ja, Niels, så står vi her i en skøjtehal i Frederikshavn, der er rimelig godt med mennesker, og de gamle drenge er på isen. Hvordan er det egentlig som fan at opleve, at de er på isen igen? Det er helt fantastisk at komme og se de gamle røvler. De stadig kan stå på skøjter, og det er jo, man kan se, at de gør jo rigtig godt. Nu spørger de jo 2-0 mod de unge, så det er rigtig, rigtig fint. Så du mener måske, at vi endda kan bruge nogen af dem stadigvæk på eliteholdet? Jamen, de er jo ikke helt tabt, men eliteholdet kan jo, jeg tror, at de kan følge med der. Der er de jo bagud, tror jeg. Men vi er her jo for at hylde Mads og Christian, og du har jo været fan igennem rigtig mange år og kender dem på isen. Har du noget, som du specielt husker de to for igennem alle de år, de har spillet? Det er meget, meget svært at finde noget, som du husker dem for, fordi de har jo været fantastisk hver især. Mads er jo meget diplomatisk, han gør ikke så meget væsen, altså, men han var jo en stor sammenhæng i truppen. Og Sjoldan er jo stor og stærk, han kunne så holde dem lidt væk hver gang, at der kom noget, så det er rigtig, rigtig flot for begge to. Så det bliver et rørende øjeblik, når trøjerne bliver fredet her om en time sted? Ja, det bliver rigtig fint. Så jeg håber lige at komme ind på isen og give dem et håndtryk, når vi er færdige. Tak for det, Niels. Selv tak. Ja, Christian, var det hårdt? Nej, ja, det var faktisk lidt hårdt. Der var god tempo på, synes jeg faktisk. Det var også nogle unge drenge, vi mødte, ikke? Så ja, det var fint. Men I kunne slå den 4-0. Det var godt tilfreds med. Jamen, vi har heldigvis hentet godt ind på målmandsposten. Ja, det hjælper os lidt. Så er heller ikke sikker på, at de var lidt flinke ved os. Men jeg synes, jeres skift blev kortere og kortere, som kampen skred frem. Jamen, det var faktisk, fordi kampen var så kort. Vi var nødt til at fordele tingene lidt, ikke? Ellers er der mange, der har klædt om for ingenting. Og nu skal vi lige have et øl. Ja, jeg tror, René, han kommer med et eller andet til os. Måske en sandwich og en enkelt øl, ja, tror jeg. Fortsat god dag, Christian. Tak for det, og tak for det.
Værsgo.